Ladies and gentlemen, once again, my name is Happy Birthday. Drenge og piger, velkommen til. I dag er det endnu en gang tid til mit ydmyge køkken, som vi befinder os i lige nu. Og i dag skal vi lave noget, jeg aldrig lavet det før. Jeg så et billede af det, jeg synes, de så sgu meget lækre ud, dem der. Og de passede lige ned i en sladerhangsmadkasse. Det vi skal lave i dag, det er majsbrød. Hvad fuuuun er majsbrød? Det var sådan noget, de brugte i krigen sammen med beskøjt og andre antiloper. Men nej, det er faktisk noget, vi skal lave i dag. Og jeg har givet mit egen lille twist på det, som er bacon. Så længe bacon og ost er i, så kan det ikke gå helt galt. Lad os stikke hovedet i muffen og komme videre. Det første, vi skal bruge, bacon i skiver. Bagepulver, det har jeg aldrig nogensinde skulle bruge før, men det må vi se, hvad det gør. Det finder vi ud af. Mel, mozzarella, som vi kan lide. Hold kæft, man, IQ. Er du blevet sundere end sundheden selv, fordi... Prøv lige at se, hvor meget grønt vi skal bruge i dag. Hvad var de kaldte dem? Purløg. Og så er det rødløg. Og så er det en rød peber. For krydderierne, der stod der, at jeg skulle bruge paprika, salt og peber. Men jeg har taget cayenne peber i stedet for. Og så salt og peber. Så lad os bare komme i gang. Vi skal allerførst tage vores bacon i skiver. Og det tager altså rimelig lang tid at gøre det med en kniv. Og gøre det effektivt. Man kan bruge en fucking saks. Og så klipper jeg simpelthen bare mine baconer ud. A murderer. Så er vi snart ved at være til bunds i den her. Bam, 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 bam. Sådan der, det tog 4 sekunder. Vi smider svinet på panden. Der skal ikke smør på, fordi at der er utrolig meget fedtstof i det her, i allerede i forvejen. Så jeg har tændt den, og så lader jeg lidt ligge her. Og så passer jeg det lidt, imens vi skærer, vi skal nemlig til at skære alle vores grøntsager ud. Og det foregår herover til højre. Tommel op. Tommel op. Vi er klar til at gå i gang, og jeg tror, jeg starter med den her røde satan. Jeg har sgu aldrig skåret sådan nogle her før, eller lært, hvordan man gør, så jeg ved ikke, om der er nogen rigtig måde at gøre det her på, men jeg tror, man skærer den her af. Og så skærer jeg også lige den her af. Så tager jeg indmaden ud her, og så skærer jeg den over her. Bang. Og så fjerner jeg lige det værste af det her snask. Det kunne lige så godt have lige have været mine fingre, der røg der. Jeg var ikke lige klar på, at den gik igennem. Nå, bam, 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 undsæt, bam, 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 bam. Vi skyller dem lige en gang. Det var ikke særlig meget, jeg fik ud af det kæmpe peber. Whoopsie dipsie do. Rød peber, purløg. Det ved jeg sgu heller ikke lige helt, hvordan man, hvor meget man egentlig skal bruge af. Jeg tager halvdelen. Bang, og så gemmer vi resten. Det var ikke skraldespanden, I kunne høre der. Så er nogen her, dem ved jeg sgu ikke lige helt. Jeg skærer i hvert fald bunden af. Jeg er også lidt mere end det af. Jeg tror, jeg skærer dem. Jeg ved sgu ikke, hvor meget af dem her, man bruger. Jeg tror ikke cirka det er... Så er ikke cirka, det er fint nok. Jeg ved, sådan en blad der, det ryger altså ud. Nå. Så skal de hammes. Det er sgu da en rod, det her. Den havde det skåret af. Vi gør sådan her, gør vi. Og jeg er fucking glad. Rødløg. Det skærer vi over sådan her. Hak ned siden. Tager vi lige den yderste ring af. Sådan der. Det bliver sgu noget pænt noget, det her, tror jeg. Det ser rimelig farverigt ud, så indtil videre i hvert fald. Okay, det her, det bliver noget pis. Mine øjne. I'm crying like a mother who just gave birth to 564 children. Oh man. Fint hakket rødløg. Hvad siger I så, boys? Ser det ikke ret indbydende ud? Nu skal vi i gang med at lave dejen, hvor vi skal have det her i. Det er lige gået op for mig, jeg har glemt hovedingrediensen, som er majs. Så fik jeg hentet noget majs til vores majsbrød. Så har jeg lige puttet noget vand i en elkedel, så det lige kan koge. Og så putter jeg det her i, og så skulle det sådan set være ved at være klar. Vi skal til at lave magi her. Nu skal vi nemlig til at lave dejen. Og jeg tager alle vores grøntsager. Så tager jeg noget salt. Der giver jeg den bare lige sådan der. Peber. Bam, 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 bam. Og så får den lige lidt cayenne pepper også, så den lige bliver lidt spicy. Bagpulver i. 4 teske. Stod der. Kan det virkelig være rigtigt, hvis der er så lidt i den her? 4 TSK, er det ikke TSG? Det her er da også en TSG. Fuck det! Vi gør det! 4 TSG coke, 300 gram majs. Så har vi vores bacon, der er blevet færdigstigt. Ufattelig crisp! Whoops! Sådan ser det ud indtil videre. Jeg blander lige op en gang. La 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 la. 300 gram revet ost i. Og skal vi ikke bare sige, at det er 3 håndfulde? Det gør vi. Godt nok. Og så skal der 400 gram mel i. Er det ikke rigtigt? 1 deciliter, det er 100 gram. Jo, det håber jeg. Jeg starter med at putte 3 i. Og så blander jeg op, hvis det bliver for tynd. Så skal der 1 deciliter mælk i, drenge og piger. Og jeg står og tænker, det er satellet med ikke meget væske. Til sådan en kæmpe portion her. Jeg hælder lige lidt mere mælk i. Så ser det sådan her ud. Og det er faktisk begyndt at ligne noget, der godt kunne være en
en dej. Jeg tror næsten, det ville være nemmere, hvis jeg gjorde det her med fingrene. Men så bliver jeg eddermame. Så bliver jeg satme ulækker. For satan, det er hårdt at være levende, mand! Drenge og piger, det her det er vores endelige dej. Jeg tror ikke, der skal gøres mere ved den, faktisk. Jeg kigger lige opskriften for sikkerheds skyld og ser, om jeg har glemt et eller andet. Jo, det har jeg. Jeg ved det allerede. Olivenolie. Jeg havde ingen olivenolie, så jeg bruger lidt solsikkeolie. Og der hælder jeg bare en lille bitte smule i. Det skal være sådan en små, flade kager af en art. Så jeg tager en skefuld. Ja, det må være sådan, vi gør det. Jeg er så ikke helt sikker på, at der skulle have været mere mel i det her. Det er næsten 100 på. Der skulle fucking have været mere mel i det her. Det her, det fuck. Vi tager lige et nyt stykke papir. Der ryger lige en deciliter mere mel i. Så tror jeg nemlig, vi er ved at være på 400, og så bliver det her lidt mere en dej. Det er godt nok noget heavy noget. Nu bliver jeg sgu nødt til at bruge mine fingre. Det ved jeg godt, jeg helst ville have været undværet, men der er ikke andet for. Okay, der skal mere mel i, tror jeg. Fuck. Fuck! Nu er mine fingre helt smadret, nu kan jeg ikke. Hvad fanden gør jeg at gøre? Mor! Der skal mere mel i. Ah! Fuck. det her, det er svært. Eller det er ikke svært, men det er bare, jeg tror... Fuck! Jeg skulle have holdt mig til opskriften. Nej! Jeg skal aldrig bruge opskrift. Anders, nu må du holde op. Jeg tror, der skal mere mel i. Man. Okay, det her, det kommer bare til at sidde fast på mine fingre. Fuck, det her, det er nøjeren. Jeg hader det. Jeg har bare bacon og majs og purløg smurt op mellem neglene, mand. Det er fandme noget mærest i noget, det her. Er der nogen, der skal med ud og lege? Jeg vil jo sige, der skulle mere mel i. Men jeg ved ikke helt, om det bare er at være dum. Ikke fordi vi skal blive sådan noget her. Okay, jeg har stået her nu i 5 minutter og tænkt over, hvad jeg gør. Og jeg er stadigvæk ikke kommet længere med det. Vi putter mere mel i. Det bliver stadigvæk ved med at være sådan noget fucking klistret røv. Og det skal det ikke, tror jeg ikke. Men det er også det, jeg ved ikke, hvad fanden det skal og hvad det ikke skal. Altså, skal det her være klister? Eller skal det være en fucking dej, altså? Man. Jeg har aldrig mærket noget, der var så klistret i hele mit liv. Fuck, det bugger mig. Hvordan skal jeg nogensinde få det her af mine fingre og på en pande, altså? Jeg kan jo ikke... Okay, vi gør sådan her. Kom så. Ja. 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 Mit ansigt. Okay, fuck! Jeg får stress af det her. For helvede, mand. Det er noget pis, det her. Hvordan fuck? Hvad fuck er meningen, mand? Gå af mine fingre. Det er så lige før, jeg bare stikker mine fingre ned i melen, og så lige prøver at få det her af. Det tror jeg fandme lige at gøre. Nu har jeg noget mel her. Men for helvede, mand. Jeg har spildt meget. Det er sindssygt. Nu bruger jeg det sgu da i det mindste af mine fingre. Se, nu er det fandme blevet til noget, jeg kan bruge, tror jeg. Nu har vi fået en motherfucking dej. Det kører jo hold kæft, det flyver ud til alle sider. Er du dum? Vi har lavet en dej. Yes. Sådan der. I can shake it. Jeg gør lige den her klar til, at vi kan rulle op på den igen. Fuck, der ligger... jeg har lukket strømperne nu, det her, mand. Jeg tager et glas til at forme dem efter. Det kan godt være, at jeg bare former dem med fingrene, faktisk. Jeg ved ikke, hvor meget de her de kommer til at hæve. Tror I, det her det er fint nok? Det skal bare være sådan nogle små fine nogen. Altså, man kan jo selvfølgelig lave dem i de størrelser, man vil. Jeg ved virkelig ikke, om de kommer til at hæve fucking meget. Sådan der! De er sådan set klar til, at de bare skal en tur i ovnen. Bam, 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 bam. Ja. Vi smider dem ind i vores gamle slidte ovn. Værsgo. 15 minutter, og så er vi klar til at guffe luffe. Drenge og piger, efter en voldsom opvask, og jeg tror, jeg har givet dem her 20 minutter nu. Og det er simpelthen fordi, jeg synes, jeg skar ind over, det var altså ikke helt inde i midten. Man skal ikke lave dem. Et godt tip. Lad være med at lave dem så tykke her. De skal være, så skal lave dem mega tynde, fordi de hæver og så videre. Den her lille en er nok den bedste. Men den jeg kan se, den er fyldt med bacon og alt det andet goodie goodies. Og nu skal vi prøve at have vores første test af den. Den er varm. Det smager af majs og brød. Det er helt sikkert majsbrød, det her.
Okay, okay. Ikke, det har ikke så meget smag, men altså nu er det jo også brød. Altså hvis man en dreng i madpakken, han skal også have noget brød og noget hvide. Jeg vil nok putte meget mere bacon i, hvis jeg skulle lave det igen. Det smager majsbrød, og det er jo hvad det er. Men det var alt, hvad der var for den her gang af min anden afsnit af madpakkestationen. Jeg ved godt, jeg sagde, det var pølsehorn, men det må så lige blive næste gang. Tusind tak, fordi I så med, og giv videoen et like, hvis I synes, det var... det ved jeg ikke, et eller andet. Bare giv den et like i hvert fald, og skriv en kommentar, hvad I kunne tænke jer at se fremover. Det var alt herfra.